Resultatet for Cecilie Lykke Christensen og Helix. Stildommerne gav hende stilkarakteren 7. Hun red en fejlfri runde her, men havde et enkelt pointfradrag med fra foregående runder. Slutter med et samlet resultat på en 6-tal. På banen har vi altså nu nummer 5, Hilda Elisabeth Lilla Vestergaard og Uland. De kommer her til finalen med et enkelt pointfradrag. Kista, hun er 16 år gammel. Uland, han er 10 år. Det bedste resultat er en tredjeplads i MB. Trænerne er Claus Kirkegaard og Allan Lundgren. Hun drømmer om at gøre Uland til B-pony, inden han skal sælges. Sponsoren, det er Bergers Smidige.